Jeg vil på kavaleriet. Jamen, folkene. I er ude og leder efter små piger på 5 år. Med brune tårer og brune øjne. De har vel ikke noget rød jod? Jo, hvad gør vi? Jamen, hvad plejer de at gøre? Ja, vi plejer sgu ikke at gøre noget. Det er en politistation, det her. Det er ikke noget filmstudie. Har du nogensinde været på et filmstudie? Nej. Men ved du hvad? Er der ikke noget med, at der er en instruktør, som sætter dem i gang og får dem til at holde op? Det ved jeg ikke. Ved du hvad? Jeg spørger ham derovre, hvem der er instruktør. Jeg spørger. Hvorne? Hvorne? Whom? Whom is the instructor of the film? John Ford. What? Tak. Værsgo. Thanks. Han siger, han hedder John Ford. Nå, så ring til ham, ikke? Ja. Hallo? Ja, frøken, jeg skal have rigstelefonen hurtigt. Frøken, jeg skal tale med en her, Ford i Amerika. Personligt, endelig personligt. Nej, jeg har ikke nummeret, men det skal være en meget kendt person, ja. Hva? Ah, den klarer de sagtens. Farvel så længe. Det kan da ikke allerede være ham, hvor? Det er klokken, der er 4:30. Det er hønsene, der skal have mad, inden de skal i seng. Han sidder henne under skrivebordet. Nå, gør han det, tak. Det var ham. Hvem? Ford, selvfølgelig. Hello? Mr. Ford, I presume? Det er ham. This is Dr. Mogens in Denmark. Now listen to me. We have some of your film peoples here. Yes, 7-8 Indians, 2 horse. In Denmark. I bil? No, by car? No, they came in a prairie vogn car. Yes, with 4 horse. With 4 horses in front of that kirk. Huh? Oh, I beg your pardon. Hvad nu? Han siger, han laver ikke film. Han laver biler. Det var Henry. Åh, gudene, hvad det var, eller han? Han er tørstig. Lige et øjeblik, så skal jeg komme noget vand. Hallo, frøken. Ved du hvad? De gav mig Henry Ford. Jeg bad om John Ford. Hvor han bor? Det har jeg jo sagt til dem, jeg ikke ved. John Ford, det ved jeg da. Han bor i Hollywood. Han bor i Hollywood, selvfølgelig. Mere. Ved de, hvor børnene er henne? Nej, det er jo netop derfor, jeg er kommet. Sig mig, hvorfor ligger de der og råder på gulvet? Det er virkelig meget akavet at tale med dem, når de ligger der. Fordi det er farligt at stå op. De kan blive ramt, ikke? Slud og røv. Det er jo kun film, ikke? Hold lige den der, ikke? Nu skal de høre en ting. Altså, jeg er ærligt talt ved at blive lidt urolig. De har været væk i 4 timer, børnene. De sagde godt nok, at de skulle en lille tur til månen. Hallo? Mr. John Ford! Oh, Dr. Mogensen, Denmark here. Now listen to me. We have some of your actors over here. Yes, Indians and so on. What the devil are they doing over there? I've been looking all over for those bunch of clowns. Now I need them this second. Right now. So look, look. Yeah, let me talk to one of them, will you? Hvad siger han? Han er helt vildt udeflip. Han spørger, hvad i helvede de laver herovre. Den film er taget, og han står og skal bruge skuespillerne på atelieret. Han vil tale med en af dem. Psst. Hey, you there! It is John Ford! Hello, Johnny. Yes, dear. Okay, dear. Okay.